det skulle det være? Jeg vil gerne bede om en stor fadøl. Ja, så gerne. Jeg går ud fra, at du er en af de store. Mange tak. Værsgo her. Så tror jeg vil gå ud og se, om der er nogen, der gider at spille et slag pool. Hvad så, Jacob, din gamle poolhustler? Skal vi tage et spil om en fadøl? Du får lov at break. Det kan vi da godt. Er du sikker på, at du tør? Sådan. Så er vi i gang. Ej, du er fandme helt. der er meget godt. Ej! Det er ikke så svært. Ej, fuck Jacob, man. Jeg kommer aldrig til bordet. Hvor heldig er man lov at være? Ja, Lars, du kan lige så godt gå ind og bestille den fadøl med det samme. Jeg tager det her hul nede i hjørnet. Så. Yes. Sådan, tak for spillet. Ej, fuck, man. Ej, hvor er det træls, ja. Jeg skal have 2 fadøl. Ej, mand. Typisk.